Hej, vi har lovet at lave en Asmi-video. Du tror du pludselig skal game. Ej, det er klart. Nej. Det er ikke så godt kvalitet. Det er sikkert. Det er den. Jamen, det må man jo lide. Nej, der. Jeg skal smage popcorn. Ej, virkelig. Nej. De er overhovedet ikke så popcorn. Og hvis jeg så dyrer mig selv i læben i hele den her, så er det altså fordi det er en dårlig vane, og det kan ikke få virkelig langsomt. Det skulle du kysse mig, så sker det. Det her, det er lige det, jeg gjorde. Nej, nu går den væk. Ja, nej. Kongen først spørger. Hvad siger du om mig? Lækker. Pisse lækker. Du er godkendt. Hold op. Det der, det er Johnson. Du er du er selvfølgelig som søster for mig, fordi at, ja, vi er sådan set bare barndomsveninder, og du er bare alt. Ej, skal ikke vise noget mega sejt. Hvis jeg har haft min telefon, den er grøn. Surprise! Haha, det har jeg lidt. Det er godt, det er ingen træer, men sejren. Nå ja, det er faktisk skide dejligt. Og så er det det sådan her, det er godt, det er sådan en lille kår. Det er sådan, det er så pænt. Ja. Er du færdig? Forresten, du har en fucking flot øje. Det skulle godt være en mere dum kommentar. Du har en sejt bukser. Okay. Cecilie. Rigtigt. Jeg udtaler det ikke rigtigt, men ja. Og nu er det ikke kan udtale det ordentligt. Okay, det er ikke så nemt, når man ikke er så god til at snakke. Nej. Hvad så siger du? Ja, det spurgte hun også. Ja, det er jo lige, hvad vi synes. Nej, ej. Du er dejlig, og du er dejlig. Og faktisk rigtig flot. Rigtig flot og pisse sød. Ja, også det. Ja. Ja, det er lige det. Du har sikkert også noget rigtig flot, og der har de fleste piger her for noget. Undtagen hvis de er brune, så kan jeg ikke lide dem. Ja, det er også. Det er de flotte. Jeg tror også, så er det matchende øjne. Okay. Julie Henriksen. Det udtaler jeg sikkert også forkert. Spørg også, hvad synes du om mig? Du er også rigtig sød og flot og dejlig. Det var lige nu. Du har jo rigtig flot hår. Det elsker jeg lige for. Det har Cecilie forresten også. Den er en fint faktisk. Ja, du har godt profil på det. Tommel op for det. Okay. Janne Bak Larsen spørger, hvad er det bedste, der er sket for jer her i ugen? Hvad hedder jeg egentlig i ugen? Jeg vandt over Katrine i FIFA i går. Jeg vandt over i FIFA i går. Det var lige at vinde over Steffen i går. Det var sejt. Det var det bedste. Ja. Men hvis vi havde vundet, så havde vi fundet is. Vi gjorde det bare, at det er første gang, ja, men altså, hvorfor kan jeg ikke så det til det med kamera? Så spørger Karoline først. Igen? Hvorfor prutter man? Jamen Karoline, det er fordi, at du får luft i maven, og så skal det bare ud den ene vej. Så. Og så kommer det ikke ud den anden vej. Nej, det vil være lidt mærkeligt, hvis du kommer ud med nej, så bløser du ud af. Så spørger Katrines storesøster, Christina Arnsen. Hvorfor giver du mig ikke bare din nederdel og har fundet din trøje? Og hvorfor er det altid mig, der tager opvasken? Nu svarer jeg først. Fordi jeg har ikke nogen højtalede nederdel. For det andet, jeg bor ikke hos Katrine, så jeg kan ikke finde den. For det tredje, vi er ikke i familie, så jeg tager ikke din opvask. Okay. Jamen det første, det er jo, at jamen, du må smøre på den, fordi at den er, den er så dej, at den kan ikke faktisk sætte i gang.
Nemlig. Og der har jeg også været i gang med at diskutere en gang før. En gang. Ja, jeg er faktisk, det er rigtigt. Men, altså din trøje er væk. Den er simpelthen væk. Så spørger jeg Christina Arnsen igen. Hvad Hvad får jeg i julegave? Nå ja, du er Jeg glemte det på opvasken. Hvad hedder det? Kæft, hvor er det dumt. Nå, det med opvasken, ja, det kan jeg jo godt sige, at du tager min opvask for mig. Men altså, hvorfor jeg ikke tager din, ja, det er jo fordi, jeg bor ikke ved dig. Nu er du flyttet hjemme fra ikke nej lejlighed, så kunne du også sætte den. Ej, jeg tror ikke, hun selv det gode. Nå ja, hvad får du i julegave? Nej, det er jeg far. En prøvepille. Okay, jeg ved faktisk ikke, hvad du får, for jeg har ikke været med til at købe det. Og hvis jeg køber det, så ved jeg det godt. Det er faktisk en gang, hvor jeg kommer til at sige, hvad du fik i julegave. Det har min mor næsten gjort. Det var faktisk sjovt. Så synes jeg, det var mindre til spurgte. Hvad får jeg i julegave, så sagde jeg, det er ikke selv var. Okay, så spørger Søren Bæk. Det sagde til mig faktisk. Hvis det er det, du hedder, det tror jeg. Jeg er ret sikker. Bak. Så det er nok Bæk. Ja. Hvad synes du om mig? Kender dig ikke. Men det virker meget så. Jeg er sjov med dig. Tror jeg nok. Det har du. Det har jeg så. Hun synes også, du er sjov ved det. Jamen, jeg kender ikke så. For du taggede ham i gode venner, så det kan kun være. Jamen, det er jo... Jamen, vi snakker ikke sammen mere. Det er lige meget. Det skal ikke engang tage lidt længe siden. Er det? Ja. Det kan jeg ikke huske. Ja, så du er meget spændt. Så må du være rigtig god ven. Selvom vi ikke snakker sammen lige for tid. Jeg elsker dig, min allerbedste ven. Hun har et problem. Næsten lige efter valget, men altså. Og Jonathan, så... Og så en hel masse andre. I lige skal glemme og spørge dem. Så spørger han Sofie Tram. Tram? Det er Tagon. Spørger han. Ej, der står en Sofie Tram. Hvis I kan se det. Så er en Sofie Tram. Hvem er jeres idol? Helt klart One Direction. Det tog mit svar! og mit allerstørste idol. Det er helt klart Taylor Lausen. Og der er billeder af ham ude for alle. Se. Taylor Lausen. Taylor Lausen. Jeg har også billeder af One Direction. Bare ikke lige på min væg, så det er ikke med til. De er for lækre. De er for lækre til at hænge på min væg. Men altså, Sofie, du er så dum. Fordi at du ved godt, hvem mit idol det er. Ja, det tænker jeg også lidt. De skriver overhovedet om det i engelsk. I en helt anden kommentar. Det ser ret dumt ud, hvis du spørger 3 kommentarer. Spørg du, hvad synes du om mig? Du er træls. Der står slutter lige i, men okay. Hvad synes du om mig? Ja. Ja, du er fandme... Vi kan ikke lide dig. Jeg kan være fanden. Du skylder mig faktisk komme, ja, den har du ikke givet mig endnu. Du skylder mig is, der har du sagt i mig nu. Nu spørger du. I din tredje besked. Eller kommentar. Hvad glæder jeg mig til? Min fødselsdag. Det har jeg faktisk meget snart. Det har jeg om min konfirmation. Og blå mandag. Og så juleaften. Jeg kan være juleaften. Ja, og juleaften. Jeg har fødselsdag om præcis. Nu skal vi til. Okay. Sidste måned. Tak. Vi har den. Nej, 1, 2. Lidt mindre end en måned. 24 dage cirka. Det er altså 8 dage før juleaften. Og spørg Jannik Garcia Thødersen. Og det er udtalt forkert, det kan I godt høre selv. Hvad synes I om mig? Jeg synes du er pæn. Ja, og så er du rigtig sød, så jeg ikke engang snakket meget med, eller skrevet meget med dig. Og vi har lavet en video til dig før. Faktisk mange gange. Hvor jeg sagde det sammen. Ja.
Håber du har det godt. Ja, også det. Så spørger du igen. Hvad skal I efter skole nu? Vi skal spille FIFA. FIFA? Og det skal jeg også stå. Nå, ja, jeg skal i klub. Og du skal i klub. Ja, du skal sige, jeg skal i klub. Du skal lige skal i klub. Det er også lige meget. Så spørger han. Sara. Østerbæk. Eriksen. Jeg synes, jeg er med. Ja, okay. Du er så med. Det første er en til helvede. Jeg så meget sådan her. Nej. Stop it. Later. Også det. Og nu du sidder med. Så spørger Julie Strøm Larsen. Piger, hvem er den pæneste, I kender? Det var et godt spørgsmål. Altså, jeg har 3. Der er blank, som jeg kender. Som er pænt. Altså, jeg skal nok nævne nogen først. Ja. Altså, sådan, lige nu, indtil videre, så synes jeg, Mikkel Oliver, han er faktisk ret flot. Oliver Nielsen har. Og Kasper Krause, undskyld, Bage, Krause, og sådan var det til sidst. Ja, der er faktisk 4, og så Jeppe Falk, nummer 3. Og Malte Bang Hansen, han er også flot. Det er bare sådan, du er en af mine bedste venner. Ja, Malte Bang Hansen, han er sgu dejlig. Min bedste, han er sgu, han har humor. Han har et problem, fordi han føler så langt i din trøje. Det er så fint, altså. Og så vil du snakke med min mor. Det giver ikke mening. Nej, okay. Så spørger Julie i den samme besked. Hvad synes I om mig? Det er så nok. Og så spørger hun, hvem er den sidste, I har skrevet? Folk. Janne, tror jeg. Altså, over mobil, så er det Frederik, og over Facebook, så er det nok også Janne. Mobil, det var faktisk, jeg tror, det er Malhus. Jeg tror, at jeg skrev til den for. Over Facebook, så er det... Det gjorde jeg. Jeg står bare ikke for det. Mobil, det var faktisk ikke helt. Hvis jeg kan finde den. Det kender så godt. Så kan jeg lige finde ud af, og Facebook, så er det en, der hedder, ja, det er Det er den samme og det er ikke ham Jannik, som også har været en anden. Nej, det er en, der hedder Jannik Gilland. Nej, det var ikke. Nej. Fail. Jeg har ikke skrevet med Jannik sidste år på Facebook. Jeg har skrevet med en, der hedder Frederik Jakobsen. Og den anden hedder Frederik Nielsen. Ikke den samme. Han hedder... Hun skrev med sidste år på Facebook. Jannik Lund. Thomas, han der Græker. Ja, han er meget sej. Jeg ser, at det kommer til at gøre. Næste spørgsmål. Men det er der god grund til. Så skal han bare lige sætte det. Undskyld. Hvis du ser den her afdel. Det er det. Det er næste. Ja. Jo, Jonas Myten, Juhl Larsen. Jeg synes, jeg er mig. Du er Meget med. Og du er nødt til det.